just wanted to feel. I just wanted to feel. I got somebody. Some people got a problem with monogamy. I never cheated, yeah, my mama, she's so proud of me. Yay! Kommer tilbage til verdens bedste ven i hele verden. Jeg glemmer til at fange jer dagen sammen med dig, hørt for verdens dejligste dag. Elsker dig! I dag er det svigerpigens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Tillykke med fødselsdagen, svigerpige. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag til grøn koncert. Og pas nu godt på dig selv ude i den varme der. Men du slipper ikke for at give lavkage og kaffe. Vi ses. Hej hej, møs møs. Hej bitch, jeg vil bare lige ønske dig stort tillykke med dagen. Jeg håber, du får en dejlig dag med alle dem, du holder af, og bliver fejret med nær, og får nogle dejlige bitchy gaver. Kys. Grysen, tillykke med fødselsdagen. Elsker dig. Mwah. Hej Gry, hjertelig tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en rigtig god dag sammen med Trine. Ja, vi vil bare lige sende en hilsen lige her på Jørslevej, og som du kan se, så ligger jeg jo lige lidt i poolen, for det er godt nok varmt i dag. Det er ikke taget lige på din fødselsdag, så jeg kan jo ikke lige se, om det er lige så varmt på din fødselsdag, men selvfølgelig er det det, fordi med den der søde lille pige, du er, så er det selvfølgelig også varmt vejr. Håber, du får en rigtig god dag, og vi vil tænke på dig, og lad nu være med at drikke for meget her. Jeg synes, jeg kan huske noget om, du skulle til grønt koncert. Hej hej. Tillykke med fødselsdag, Gry. Hello my friend. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har det godt, og bliver forkælet, og vi må snart lige finde en dag, hvor vi kan spise noget sushi. Hej søs. Tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en fantastisk dag, og at vi selvfølgelig mødes senere ude på grønt koncert til et ordentligt kram og masser af god musik. Ja, normalt så plejer jeg at synge fødselsdagssang til dig, men også selvom du ikke er fødselsdag, men det tror jeg alligevel, du får. Men bare husk, jeg elsker dig, og vi ses senere. Hej! I dag er det Grys fødselsdag, hurra, hurra, hurra! Stort til min fødselsdag, Gry. Jeg håber, du får en mega nice dag og en mega god grøn koncert med alle pigerne. Fyr den af, og drik lige noget for mig også. Jeg ved nok, det bliver en nice dag! Tak fordi du er dig, og tak for alle de dejlige støtter, du har haft. Glæder mig til mange flere. Du er en mega fantastisk pige. Jeg elsker dig. Hej! I dag er det Grys fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når vi hjem fra børnehaven går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest og dem som kommer med som gæst på dejlig chokolade og kager til. Tillykke med fødselsdag! Tillykke! Halli, hallo, Grø. Tillykke med fødselsdagen. Yeah, 22. Elsker dig. Hej Grø, en lille fødselsdagshylde her fra Fyn. Ja, det er tillykke med fødselsdagen. Håber du får en rigtig, rigtig god dag. Hej. Hej, smuk sak. Jeg vil bare ønske dig rigtig hjerteligt tillykke med fødselsdagen, og jeg håber, du får en fantastisk dag. Det her, det er Trines vagt, så hvis du er utilfreds, så er det hende, du skal give en over nakken. Knus og kram fra mor. Hej. Betyder det tillykke? Er det tillykke til det, mor? Det var godt, skat. Anton, kan du også sige tillykke til mor? Kan du? Det var godt, skatter. Tillykke med fødselsdagen, skat. Jeg håber, du får en mega fantastisk dag. Jeg glæder mig til at fejre dig hele dagen ude på grøn koncert. Jeg elsker dig mega, mega, mega højt. Godt, jeg tror, jeg skal videre nu. Anton, han trækker lidt. Love you, baby.